Hej alle sammen, velkommen til Repairguide.dk, velkommen til en ny knapvideo. I elsker lys, I elsker knapper, og det gør jeg også. Vi skal i dag kigge på Ikeas nye genvejsknap til kun 59 kroner. Så der tror jeg, alle kan være med, og vi sætter den op i Samsung SmartThings i dag lige om lidt. God. Ja, Samsung Smart Things er den funktion jeg vil bruge i dag. Man kan også selvfølgelig sætte den op i IKEA's egen gateway du kan sikkert også med nogle ninja tricks og noget touch -link og sådan noget sætte den op i Philips Hue og få den til at køre. Det er noget værre og det vil jeg ikke anbefale, fordi du kan altså ikke bare i Philips Hue søge efter den her enhed. Selvom det er en Zigbee-knap, så kan du ikke søge efter den og finde den. Der skal laves nogle ninja tricks. Så det bliver Samsung Smart Things. I dag er vi bruger den her knap. 59 kroner. Hvad får man for 59 kroner? Jamen, lad os kigge på det. Lad os tage den, som jeg allerede jeg har snydt lidt, og så har jeg pakket den her knap op. Der følger jeg noget pamflet med, og så følger jeg der sådan nogle små stickers med her, som I kan se, jeg har taget. Jeg har taget den ene knap, og så har jeg allerede lavet sådan en satte klistermærke på med sådan en håb med sådan et lampeudtag på her. Man kan lige sætte nejlen ind her, og så tage sådan et plastikstykke af, og så kan man altså sætte et stykke tape på. Man kan selvfølgelig sikkert også printe dem selv, og så lave et eller andet smart, måske med noget farve og sætte ind bagved. Det var bestemt også en mulighed. Men, og så noget dobbeltklæbende tape til at sætte den her. Den er stadig magnetisk, ligesom den her dimmer switch. Den er sikkert baseret på dimmerswitchen op og ned trykket, som I kender. Den her har altså bare et et enkelt tryk, og så er der selvfølgelig magneten og noget dobbeltklæbende tape, eller man kan skrue den op på væggen, og så sidder den sådan set ganske ganske fint. Um, vi skal have et uh, lille batteri, og så skal vi skrue den her bagside af her. Noget nyt er, at IKEA faktisk har sat en lille skive på den her skrue her. Så den skrue falder altså ikke ud mere, fordi man har som sagt lige smidt en lille skive på. Så smart, smart. I med et ganske almindeligt CR2032-batteri, og så skal vi lige have klikket på den her lille reset-knap fire gange hurtigt efter hinanden. Og så burde der, hvis vi kan se det i. Det her lys nu når jeg har sat noget klister ovenpå. Der kommer en lille rød diode, som I kan se der, så nu er den altså sat i parring. Så nu burde vi rent faktisk kunne finde den på min telefon. Lad os prøve at gå i Samsung SmartThings og søge efter en ny enhed. Søg i nærheden. Og mens den søger efter den her enhed, så kan du altså sætte den her knap op på to måder i SmartThings. Du kan bruge den indbyggede devicehandler, der er i Samsung SmartThings i forvejen. Så får du kun et tryks funktion på den her knap. Til gengæld kører knappen så lokalt. Hvis du bruger den devicehandler, jeg viser jer om lidt, som jeg har fundet til jer, som ligger i mit Google Drive beskrivelsen nedenunder hvis du bruger den device handler, så får du altså to funktioner på knappen. Et enkelt tryk, og så også holdefunktionen. Hvis du bruger den device handler, så kører vi altså cloud. Jeg har testet det. Hos mig har jeg altså ikke den store forskel at bemærke ved, om jeg kører cloud eller lokalt. Men det kunne være belejligt jo at bruge den device handler til to tryksfunktionen, fordi et tryk, så kunne du få en helt lysgruppe til at tænde, hvis du holder knappen nede, så kunne du få den samme lysgruppe til at slukke. Så frem det er sådan, du koder knappen. Altså. Så jeg vil da anbefale, at du bruger den device handler, i stedet for at den bare kun har et tryk. Men lad os da kigge på, om vi kan finde den her knap i SmartThings. Så blev der fundet en knap, og det tog altså... Bare så I er på det, det tog altså tre forsøg, inden at jeg fik den her. Um, lad os omdøbe den til en IKEA-genvej. Det er ikke altid, at den bibeholder navnet, selvom man prøver at omdøbe, men uh, nu gør vi det. Og uh, så trykker vi tilbage og tilbage og tilbage, og så ser vi, om den ikke ligger nede i bunden det gør den som en thing, men som jeg sagde, som jeg sag så, vil den altså ikke huske, at jeg kaldte den en IKEA genvej. Og hvis jeg trykker på den hernede, jamen så har jeg altså ikke nogen funktion på den, for jeg har ikke fortalt min Samsung SmartThings, hvordan den her knap skal konfigureres. Nej, knappen virker ikke, for jeg har jo ikke fortalt, min uh, SmartThings, hvordan den her knap skal fungere, eller hvad for en device handler den skal bruge. Som sagt, den kan bruge to forskellige, den indbyggede, som jeg viser jer nu, og så den device handler, som jeg har fundet til jer. Lad os uh, starte ud med den indbyggede, og uh, vi går først over i uh, My Devices. Jeg er logget ind i det her Groovy uh, IDE, som det hedder, hos uh, SmartThings. Hvis du overhovedet ikke aner, hvad jeg snakker om her... Så må du lige se min video, Smart Things, Samsung SmartThings for begyndere, øh, så forstår du hele meningen med det her. Lad os lige opdatere en gang, og øh, så fandt jeg her min IKEA genvej, som jeg havde kaldt den her. Som I kan se her på skærmen, så står der, at det bare er en thing, og øh, den skal vi selvfølgelig have ændret om til noget andet. Så jeg klikker på IKEA genvejen her, og så ruller vi ned i bunden, og så siger vi, at vi gerne vil rette den her knap her. Og øh, en vigtig ting at bemærke herop under navn, der skal du altså stave det fuldstændig korrekt. Den skal hedde ZigBee, med småt hele vejen, og så Button. Sådan skal det stå heroppe, ellers vil knappen ikke virke. Så kan du kalde den, hvad du vil, ned i Label, og ned i Type, så ændrer vi altså den til noget ZigBee Button, som jo ligger som standard herinde i Groovy IDE. Oh my god. Der. Zigbee button. Og opdaterer. Sådan. Så er det simpelthen en zigbee knap. Og den burde faktisk virke i løbet af få sekunder. ind i min smart things. Lad os prøve en gang at kigge på det. Ja, sekunder og sekunder, det er så meget sagt. Det tog faktisk en hel del minutter, inden at knappen ligesom fik synkroniseret sig op med min hub i hvert fald. Jeg tog også lige batteriet ud et par gange for at force den. Altså tvinge den til at ligesom opdatere sig sammen med huppen. Nu er knappen op at køre, som I kan se nede i bunden her på min skærm. I trykket er standby, og hvis jeg trykker på knappen, så får vi altså et tryk hernede. Hvis jeg går ind på knappen, så står den som standby, og trykker jeg, jamen så får jeg et tryk. Hvis jeg holder nede, så sker der ikke en dyt, men ved at bruge den indbyggede device handler, får jeg altså kun trykknap Jeg får ikke holdfunktionen eller noget. Så lad os hoppe over til at bruge den her device handler, jeg talte om, så vi får hold funktionen med. Så kommer vi til at køre via cloud, men det er så okay med mig. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man lige får den her device handler op og køre. Vi er tilbage i Groovy IDE på Samsung SmartThings, og du har sikkert prøvet det her før med Device Handlers. Lad os gå over i Device handlers, og så lad os create en ny Device Handler, som vi har gjort så mange gange før, hvis I har været med på den her rejse her i SmartThings. Og så får vi den her side, og så er det, at vi vælger fra kode. Så får vi en blank tallerken, så at sige. Vi skal have fat i den her devicehandler, der ligger på mit Google-drev, og den hedder IKEA Trådfri Genvejsknap. Og øh, hent den, og så Ctrl A for at kopiere al koden, Ctrl C for at kopiere den, Ctrl A for at markere det hele, og så gå tilbage til Samsung Groovy, og From Code siger vi Ctrl V, for at sætte hele koden ind. Og så skal vi ned i bunden her og sige Create. Så skulle vi gerne få succes. Det står heroppe, Create a smart device. IKEA trådfri shortcut-button. Husk at sige Publish for me. Og så er den publiceret ud til øh, vores devicehandler. Så kan vi gå tilbage her til My Devices. Og så finder vi simpelthen IKEA-knappen igen, og så beder vi den bare om at kigge på en anden device handler. Nu kalder vi den IKEA-tryk, omdøbte jeg den til jer, og så ned og siger ret. Og så i stedet for under type her, zigbee button så skal vi finde den her IKEA. IKEA, IKEA, hvor den så ind har lagt sig. Det kan være lidt svært at finde nogle gange. Den ligger der. Ikea trådfri shortcut button. Den vælger vi, og så siger vi opdater. Den blev succesfuldt opdateret. Det var da dejligt. Der var et tryk her, pressed, stod der hernede. Der kom batteristatusen. Det kan være den her device, der faktisk er bedre til batteristatus. Men uh, standby, tryk, og hvis jeg holder den nede, så fik jeg et held. Så i det stand by eller held. Så nu har knappen altså to funktioner. Ved at bruge device handleren. så kunne du som jeg nævnte tidligere bruge et enkelt tryk til at tænde noget lys, holde det nede, jamen så slukker det samme lys. Så den automatisering laver du selvfølgelig selv ind i din Samsung Smart Things. En lille ekstra ting der er på den her device handler, det er hvis vi går op i de tre prikker og tager indstillinger så er der en minimum time in seconds for press to count as held. Man kan altså sætte en timeout, som I kan se her. Hvor mange sekunder skal jeg holde den her knap nede, før at det bliver kategoriseret som om, at jeg har lavet et hold på knappen. Der kunne man altså, hvis man har brug for det, sætte den op til at sige, at jeg skal minimum holde på den her i to sekunder, før at det tæller som et hold. Så den ekstra lille funktion er der altså på den her device handler. Det var IKEA's genvejsknap i SmartThings til 59 kroner, med nogle øh, små labels, du kan printe din egne og så lige pille det her plastikstykke af her, og så kan du lave dig en fin lille knap og montere den på væggen. 59 kroner, ja, den er i hvert fald super anvendelig inde i SmartThings til rigtig, rigtig mange ting. Nej, det er ikke en flikknap til at starte en masse rutiner i Spotify og sådan nogle ting. Det kan Smart Things altså ikke. Men øh, jeg er sikker på, at du kan finde på noget og at bruge den her knap til. Kan I have det godt? Vi ses. Hej hej!